Ja, i min optik, der er det her måske den mest spændende nyhed på DS-standen i Paris på Paris Motor Show. Det her, det er den helt nye DS Formel E-racer. Det er den, der skal køres i Jean-Éric Vergne, den regerende mester, og André Lotterer, tredobbelt Le Mans-vinder i det kommende Formel E-mesterskab, som starter i midten af december måned. Bilen, den holder der, og den er jo selvfølgelig langt hen ad vejen identisk med de øvrige Formel E-biler, i hvert fald sådan rent visuelt, men den har sit helt eget design, og som I kan se, så er den jo nærmest gylden. Jeg er ikke særlig sikker på, om farverne her på videoen lader farverne på bilen komme helt til deres ret, men en flot guldpil er der altså tale om her. Den er jo fuldt elektrisk. Det er en fuldt elektrisk racerbil med op til 350 hestekræfter, vil man kunne køre med her i den kommende sæson. Og jo altså et køretøj, som i den grad bygger på det, man kan kalde energy management. Man har et tæt samarbejde med Total eksempelvis om udviklingen af drivliner og udnyttelsen af energi i en hver sammenhæng. En meget spændende bil er der tale om. Når det så i øvrigt er sagt, så har DS altså også verdenspremiere på en anden bil, og der skal vi lige dreje kameraet en gang, og den holder der. Det er en DS3 Crossback, og DS3 Crossback er jo sådan en slags SUV-crossover, og det er da pænt, at den unge mand, at han pusser den sådan, så den kan blive rigtig blank at se på. Men det kan være, at vi kan finde en, som måske mere synliggør, hvordan bilen i virkeligheden ser ud. DS er jo altså Citroëns luksusmærke, eller PSA-gruppens luksusmærke, og nu er vi jo med ikke andet lidt tættere på, og kan måske få en idé om, hvad det her det er for en bil. En DS3 Crossback er jo den kompakte bil i DS-serien. Vi har tidligere været inde på andre udgaver af DS, og selvfølgelig så har mærket som sådan stadigvæk en udfordring foran, så de har altså noget, de skal have opnået, de skal bygge det her op. Det tager lang tid. I Frankrig, der er DS jo altså et velkendt begreb, og jeg tror også, at der er mange i Danmark, der på en eller anden måde forbinder DS med for eksempel DS19 eller 21, altså de berømte Citroën-modeller fra tidligere tider, årtier tilbage. Men det her, det er altså den nye kompakte udgave af DS i DS-programmet, og hvornår den kommer på markedet, jeg kan altid ikke huske det, men det kan ikke tage så forfærdeligt lang tid.